Marius, hvad laver kystlivredderne her på Østerstrand? Jamen, vi er her både for at holde øje med folk, der er ude i vandet, og så er vi også for at give informationer til folk, når de kommer ned til stranden. Rigtig mange kommer nogle gange, og det er deres første strand, de er på stranden, og så kan vi komme med nogle oplysninger omkring, hvordan stranden ser ud, og hvordan badeforholdene er. Men hvis vi skal tage vores hele hovedgrund, så er vi her selvfølgelig for, at hvis der er nogen, der får brug for hjælp ude på vandet, så kan vi komme ud og hjælpe. Har der været det i 2024? Ikke her på den her strand. Der har det været meget stille og roligt. Der har været et par gange, hvor vi har været ude for at hente nogle badeelementer eller flydeobjekter, som badebolde eller paddleboards, men ikke hvor der har været personer på. Så indtil har det været en stille og rolig sæson her. Det kræver jo en del sådan lige at kunne kaste sig ud i vandet. Det er kun 18 grader i dag. Hvad har I af uddannelse, inden I gør det? Jamen, vi... Her ved os, der er vi jo inden blevet uddannet inde hos Trygfonden Kystlivredning, og der har vi flere kursusdage, hvor vi kommer først og fremmest træner op til, og så når vi er på de her kursuser, så bliver vi trænet godt igennem til at blive lærer og mestre de forskellige værnfærdigheder, man skal have. Både det første hjælp her op på landet, og også hvordan vi kommer ud til jer i vandet og redder, hvis det bliver nødvendigt. Så man må sige, at vi har en god og lang erfaring, som vi har brugt størstedelen af den tid, altså hvis man siger hele foråret 24, har de størstedelen af os brugt på at træne op og blive god dygtige til at forstå her på stranden, når det var tid. Marius, er I også en slags politimænd på stranden? Nej, det kan man ikke helt sige, vi er. Vi har som sådan ikke nogen befalingsret over nogen, og vi kan heller ikke sige, hvad folk må og hvad de ikke må. Vi kommer med anbefalinger, og vi håber på, at folk vil lytte efter de anbefalinger, fordi vi ofte tager dem på nogle baggrunde af, at vi gerne vil have, at folk kan bade sikkert, men vi kan ikke tvinge folk til at følge, hvad vi siger. Marius, nu er vi kommet ind i tårnet. Hvad sker der herinde? Jamen, tårnet, det er jo der, vi opbevarer vores udstyr, når vi ikke er på vagten. Derfor ser det også lidt tomt ud herinde, fordi at vi har taget det meste af det ud. Og ellers så bliver tårnet her jo brugt, hvis der er dårligt vejr, og det regner, så vil vi også helst gerne sidde i noget tørvejr. Og så sidder vi jo selvfølgelig herinde og holder udkig herudfra. Og ellers er det også her, vi opbevarer vores førstehjælp og nogle almindelige udstyr til at både vedligeholde tårnet og vedligeholde vores eget udstyr. I sidste uge, der hejste de gule flag, fordi der var en hel masse brandmænd herude. Ja. Patruljerer I sådan vandet for at se, om det er sikkert og trygt? Ja, det gør vi. Vi har jo vores board, som vi er ude at træne på i løbet af dagene, og oftest der plejer man, når vi kommer op på vagten og sætter det hele op, så leger en af os lige at tage en tur ud på en af vores boards. Lige for at se vandet, for at se om der er brandmænd i vandet. Det er også lidt nogle gange nemmere. Her på Fredericia er der jo meget strøm ude i stranden. Og det er nogle gange nemmere at mærke, hvor hård strøm er, når man først er derude, end bare lige øjet kan bedrage, kan man sige. Så derfor er vi lige ude en tur, lige for at se om der er noget, man lige skal være særlig opmærksom på. Hvad har I at gøre godt med, hvis nogen kommer til skade? Jamen, hvis nogen kommer til skade, så har vi, altså hvis vi ser op, der har vi både en førstehjælpskasse til almindelige sår og skrammer, som hvis der er nogen, der får en splint i foden, så kan vi hjælpe med at få en pincet ud, eller plastre af så forskellige sorter. Men hvis vi er ude i de helt store ulykker, hvor der er nogen, der får et hjertestop, eller har en drukne ulykke, har vi også hjertestarter og ilt klar til at hjælpe folk. Så vi har en bredt udvalg af redskaber, så vi kan håndtere stort set alt, hvad vi regner med, der vil komme på en strand. Det er lidt det, der er blevet regnet ud fra, at alt det, vi har i kassen, det skal kunne håndtere de ulykker, der er ude på stranden.